Mert szappog! Bog, de ruller nu med første holdet. I har lige rullet med første holdet. Og Bog er den grad på første holdet. Ej. Jeg er lige bandet, man. Yeah. Vi holder øje. Nu er vi færdige med koncerten, så kommer de for at lægge os i hånd, ja. Det var godt. Tusind tak for en fed koncert til alle sammen. Skål! Sidste gang, hvor...